Morten, fredag der venter en af oprykningskandidaterne, nemlig Viborg. Hvad bliver det for et opgør? Ja, det bliver et tempofyldt opgør. Viborg er gode på bolden og har mange dygtige spillere, så det er også en kamp, hvor vi skal være på stikkerne. Både i mellemrummene og i bagrummet også. Du var oppe og observere dem, da de fik en sen uafgjort mod Skive. Hvad fortalte det opgør der om dem som modstander? Ja, det fortæller mig, som jeg siger før, at de er et stærkt hold på bolden. De har mange chancer, og rigtig mange. Altså, jeg tror, Skive har to afslutninger inden for rammen, og Viborg har vel 18 eller sådan noget i den dur. Så misvisende resultat i forhold til kampens forløb. Men sådan er fodbold jo heldigvis også en gang imellem. Det er jo charmen ved spillet, at mindre hold også kan drille de store. Nu snakker du om, at de har mange chancer, og de er også en af de mest scorende hold i rækken. Hvordan skal I dæmme op for dem? Det kommer vi jo ikke til at stå og afsløre her, men vi kommer da til at gå til kampen med nogle af de dyder, som skal kende sig en Kolding IF fremadrettet også. Mod Fremad Amager, der blev det til en sen uafgjort, tæt på en sejr også. Hvad skal I gøre bedre for den kamp? Jamen, det er jo et spørgsmål om at minimere fejl igen. Det har vi jo prøvet i de første tre kampe her i foråret. Det bliver straffet på det her niveau. Og kan vi minimere dem, og samtidig med også bygge lidt på i forhold til vores spil på bolden, selvom det var godt over i Fremad Amager, så er der også nogle muligheder for os at få Viborgs organisation til at revne. Og som vi tidligere var inde på, så blev det altså til et uafgjort resultat mod Skive for Viborg. Hvad er dine forhåbninger for, at vi kan tage noget godt med fra den kamp? Jamen, mine forhåbninger er jo, at vi går ud og leverer en præstation på niveau med det, vi leverede i sidste uge. Fordi gør vi det hver gang, så løfter vi vores bundniveau, og så får vi også som fortjent. Og rammer vi samme præstationsniveau en gang til, så tror jeg også, vi vinder.